Vi er taget på Ellis. Det er et lille italiensk issted, der ligger herinde i byen. De serverer fed churros med alt muligt smag i. Og så du kan også bare få den med din egen issmag, du vil. Og så sælger de også de her cookie-kager. Lad os smage på det. Den er lidt hård. Den er lidt hård. Og der er musik hørt det. Med Nutella-smag. Smag på den med mango. Der er virkelig meget mango. Jeg synes, den her måske er lidt for hård. Den har det dejlige creme inde i. Den kan få 4 ud af 5. Og så den her mango i. Den kan måske komme op på en 4,3 ud af 5. Så skal vi have smagt den her med i den lyse side er der så med hindbær og vanilje, så i den mørke side er det med chokolade. Lad os bare smage. Og den har den der ret gode knas fra kubik. Så jeg der tænker, at der er næsten intet hindbær i den her kage. Så kan jeg vise, at herinde på midten ligger der bare en masse hindbær. Så hvis du tager smager sådan her, så smager den meget mere. I stedet for en kedelig vaniljeis med cookie. Har den en virkelig god smag og dejlig knas med cookien. Og så kommer den der lille chokolade efter. Så alt i alt, jeg giver den en 4,5 ud af 5 faktisk. Den smager jo godt. Så 4 ud af 5. Dejlig crunch. Rigtig fræk kan man jo gøre sådan her. Og bare ned med kronsmag. Eller og mango. Det er sådan ret godt. Der er ikke sådan en varm Nutella. Det er ikke sådan en varm kombo, så det var efter 160 kroner for det her. Men altså, det er ikke sådan lige det billigste. Men du får ikke sygt meget ud af det. Du går ned til Netto og får 100 gange mere, men så det er ikke lige så god kvalitet. Så altså, ikke lige, måske rigtig ned til 120 kroner for det her. Det var en god tur på Ellis. Og en god frokost, jeg fik her. Jeg har ikke mere at sige end farveler, frikadeller. Filmer du? Nå.